Når man har strikket en sweater med flere farvemønstre, og man har klippet den op foran, så skal der monteres forkanter. Og det kan man gøre ved at strikke masker op langs forkanten og strikke den her vej ud. Her vil jeg vise, hvordan jeg strikker masker op til forkanter inden for opklipningskanten. Jeg er begyndt helt oppe i aflukningen af halskanten, og jeg har strikket cirka 3 masker op for hver 4 pinde i halskanten. Det er fordi, jeg strikker på en forholdsvis lille pind. Og herned langs det mønstrede, der strikker jeg så en maske op i hver maske. Stikker pinden ind, slår om garnet og trækker med tilbage. Det er vigtigt at ramme den samme maske hele vejen, så der bliver en pæn overgang mellem trøje og forkant. Nu har jeg strikket masker op langs hele forkanten, og jeg vil strikke en forkant, der er i rib, en ret, en vrang, så derfor skal jeg bruge et ulige maskeantal. Og jeg begynder hernede ved den nederste kant. Strikker en ret, en vrang. Nu har jeg strikket knapkanten, eller den forkant, hvor knapperne skal sidde. Og jeg skal finde ud af, hvor mine knaphuller skal være i den anden forkant. Så jeg har målt ud, sådan at jeg kan fordele knaphullerne jævnt. Og jeg har sat nåle i her. Og så sætter jeg den sidste nål i her. Nu ved jeg, hvor knaphullerne skal sidde. Og så kan jeg strikke den anden forkant. Nu har jeg markeret på den første kant, hvor knapperne skal placeres. Og på den anden kant har jeg strikket cirka halvdelen, og nu skal jeg strikke knaphullerne. Og jeg ved, at mit første knaphul er placeret cirka 5 masker inde fra kanten, så jeg strikker 1, 2, 3, 4, 5 masker, strikker en mere, lukker en maske af, strikker en mere, lukker en maske af. Det er det, der i opskriften hedder luk 2 masker af. Og så strikker jeg videre hen til det næste knaphul. Nu har jeg lukket af til knaphuller. Det kan man se her. Der er lukket 2 masker af. Og på næste pind slår jeg så 2 nye masker op over de aflukkede. Og det gør jeg med en lykkeopslagning. Sådan her. 1 og 2. Og strikker videre. Og på næste pind igen, der strikkes de der 2 nye masker ret eller vrang, som det passer med ribben. For at dække klippekanten syr jeg et lille bånd på. Det kan være et velurbånd, som her, eller det kan være et grosgrainbånd. Jeg folder lige enden ind, så den ikke kan ses, og så sætter jeg det fast med nåle. Jeg syr båndet fast med sytråd med små kastesting. På mange norske trøjer er forkanten strikket lodret og syet på bagefter. Det gør man ved at sætte nogle masker på en nål eller en tråd, når man er færdig med at strikke ribkanten. Så strikker man tråden færdig, og så sætter man de her masker tilbage på pinden. Så sætter man garn til her, der, og slår nogle nye masker op. Her slår jeg 4 nye masker op. Sådan. De her masker strikkes omvendt glat.
for de skal bruges til at dække klippekanten med. Og så strikker jeg rib over forkanten her. Da jeg strikkede ribben, lavede jeg det første knaphul, og de næste skal så komme med jævne mellemrum deroppe af, og det sidste skal placeres i halskanten. Nu er jeg nået dertil, hvor det næste knaphul skal strikkes, og ifølge opskriften skal de strikkes 3 masker inden fra kanten og strikkes over 2 masker. Det vil sige, at jeg strikker 3 masker ind. 1, 2, 3, og så lukker jeg 2 masker af. Sådan, og så strikker jeg pinden ud. Og det er i omvendt glat, for det er min belægning, kunne man kalde det. På næste pind slår jeg 2 nye masker op over de aflukkede. Det kan være sådan her med lykkeopslagning. Og her er mit knaphul. Nu skal jeg have syet forkanten på. Der er selve forkanten. Der er en belægning. Belægningen skal jeg bruge herom til at dække klippekanten med. Men først syr jeg forkanten på. Og det gør jeg med madrassting. Stikker op her. Fanger 2 lykker der. Her har jeg den yderste maske af mit strikketøj, så jeg skal sy op i mellemrummet her. Når jeg trækker sammen, så lægger forkanten sig pænt. Når forkanten er syet til, og vi vender arbejdet om, så har vi en klippekant og en belægning. Og den her belægning, den skal så dække klippekanten. Og det kommer den til sådan her. Lægger belægningen ind over. Og den kaster vi bare til med små lette kastesten. Ikke for stramt.